I det her indslag, der vil jeg vise dig, hvordan man kan få et kriblende, krabbende liv i haven på mange forskellige måder. De fleste af jer har sikkert anskaffet sådan et insekthotel som det her, og det er til insekter. Det er ikke til bier, selvom der er nogle rør. Så skal der være mindst 20 cm lange rør, for at bierne søger ind i det. Det kan I se på det lille billede, jeg har klippet ind her. Men jeg har bygget, altså en af måderne, jeg har bygget et sekskantet haveskur her til mine haveredskaber. Og det er egentlig med fladt tag, men jeg har lavet sådan nogle granrafter, altså nogle pæle, granpæle. Og der har jeg ligesom bygget op som en spids, og så er der plante en masse humle og forskellige andre slyngplanter, sådan at de vokser op, og så dækker de det her tag, og det er bare fyldt med fuglerødder, eller i hvert fald fuglerødder om foråret her. Her ved siden af, der er der rigtig godt gang i humlekassen. Det er humlebier, som har taget stjålen en redekasse, og de er ikke så. Ja, der kan man bare se, at man tror, at det er ens venner, og så overfaldet de sørger med en. Og hvis en humlebi ikke kan stikke, så kan jeg bare fortælle jer, at det kan den altså godt. Den fik mig lige stukket her i læben. Men altså, skidt med det. Det kom fra det her havesko, jeg har bygget. Så har jeg haft sådan en pergola her i haven, altså en gang nærmest op langs en hæk. Og den har jeg fuldstændig lavet om på. Jeg startede med at lave et brændeskur her, og det blev jo så til endnu et rum i hvert fald til brændeskuret. Og brændeskuret, det er jo selvfølgelig godt til brænde, men der er også mange dyr, der kan gemme sig og kravle ind imellem sådan en brændestabel, og det er rigtig godt for dem selvfølgelig. Og ved siden af, der har jeg bygget en kompostbeholder, og det skal altså forestille jer, at vi er inde i den her gang, hvor jeg så har lavet nogle træmmer på pergolaen. Og så ligger komposten simpelthen inde bagved her. Det har jeg udvidet efterhånden, som jeg har skulle have plads til det, sådan at nu er næsten hele den her lille gang indtaget af den her kompost. Og kompost er jo først og fremmest godt, fordi at det giver en masse bioaktivitet i jorden, altså der kommer en masse små mikroorganismer, som omdanner det her kompost. Både kompostbeholderen, men også når det som omsat kompost bliver lagt ud i din havejord, så fremmer det med masser af værdifulde dyr, som skaber en rigtig god humus, en god jord for både din have og dit drivhus. Hvis du for eksempel vil lave plantesække, så kan du bruge kompost. Du kan bruge 2/3 havejord og så en 1/3 kompost. Og så har du på den måde aktivitet. Heroppe har jeg nogle musvitter, som i øjeblikket bor. Og jeg har hængt sådan et lille net her i foråret, hvor de så kan tage halm og lidt forugl og hvad de nu har brug for, sådan at de ret hurtigt kan bygge sig en rede. Og der er unger lige i øjeblikket i den her redekasse. Komposten, den har jeg valgt at male sort, fordi sort falder meget, meget smukt ind i naturen og altså også i haven, sådan at det ikke ser alt for voldsomt ud. Og vi kan lige prøve at tage et kig ind i selve komposten. Ja, nu kan jeg jo altså mærke, at mit humlestik, det begynder at blive og vokse lidt, sådan jeg behøver i hvert fald ikke have noget botox. Hvad hedder det? Botox? Botox? Botox i læberne. Men nu er jeg inde i komposten, og I kan godt se her nu, at det er sådan en havegang, som rent faktisk er blevet lukket af her. Efterhånden som komposten den vokser, så sætter du nogle klemmelister på her med nogle skruer. Og så tænker du nok, jamen, hvordan får han så fat i den her kompost, når nu det skal af? Jamen jeg skruer det simpelthen bare af igen. Og det er ikke... Jeg tager det. Det tager ikke mange minutter at skrue det her klemmelister af, og så kan man komme ind i sin kompost igen. Ja, en lille havedam, det er også rigtig godt. For det første, så kommer der rigtig mange fugle, når man har vand i haven. Og for det andet, så kan der selvfølgelig også være salamander og haletuser og hvad man ellers har i sådan en lille dam. Jeg får vandet her fra mit tagnedløb. Det kommer løber ned her i tagrenden,
Og så har jeg gravet sådan et rør et godt stykke ned i jorden og lidt op igen, og så kommer der frisk regnvand til bassinet. Også rigtig godt at have i sådan en have. Og herinde i mellem min rhododendron her, der har jeg jo så en lille pindsvinebule, som pindsvinet kan overvintre i. Så det er jo også et meget godt enkel måde at få lidt flere dyr i haven. Så er der ud over mine venner humlebien her, så er der et humlebo hernede, som jeg har lavet af på en speciel måde med et par rum inde i. Og så skal I da lige se, hvordan det endte med det her kystmål, jeg har fået her. Og jeg er nødt til at stoppe nu, for jeg kan slet ikke snakke. Næsten ikke snakke. Tak fordi I så med, og vi ses næste gang uden trutmål. Sur lille bi omkring. Jeg kan ikke lide humlebier, for de stikker, så det sviger. Sur, lille humlebier.